Tina Wies. Læs Tina Wies. Tina Wies for Randers Overmegn. Så kan jeg sige velkommen til Emily DeForest. Velkommen til, Emily. Tak. Lidt om dig. Siden 2013 vandt du verdens største musikkonkurrence, så har du jo haft hele verden som din arbejdsplads. Kan du fortælle os lidt om, hvad du har lavet? Altså, man kan sige, de første par år, efter jeg havde vundet Grand Prix, så stod det sådan noget i Grand Prix's tegn, eller man var ligesom den, der var den. Så der var rigtig mange rejser, og selvfølgelig også året efter, og sådan noget, da det kom til København, det store Grand Prix. Så var det jo i slutningen af 2015, at jeg gik fra mit pladeselskab, og så har brugt de sidste par år på at ligesom finde mig selv og lave det her album, og også lave lidt andet. Der har været noget med nogle orangutanger, jeg var dernede på Borgen jo, og være ambassadør for Red Orangutangen og filme dokumentarprogram med dem, og ja, og tage nogle skuespilstimer og sådan et forskelligt, have en lille rolle i en indiefilm. Så det har været sådan et blandet, og jeg har været alle mulige sjove steder, som jeg ikke ellers ville have været, hvis ikke det var på grund af Grand Prix. Altså, du ved, det er jo utrolig stort i Østeuropa, så jeg har været i Hviderusland og Albanien og Ukraine og ja, selv Kina og USA, ja. Hvor de også ser det. Så. Og du mærker stadigvæk effekten af det? Ja, altså jeg synes virkelig, jeg har, hvad kan man sige, reddet længe på den her bølge, hvis man kan sige det på den måde. Jeg oplever også, der er stor interesse nu, faktisk, hvor jeg er kommet med mit album, selvom det er snart 5 år siden, jeg har vundet. Og jeg tror det der med, altså selvfølgelig, når man går ud og vinder noget. Altså, nogle gange tror jeg, at jeg glemmer, hvor stort det egentlig er at vinde det internationale Grand Prix, men når man går ud og vinder noget for Danmark, det er jo altid en god historie. Det er overvejende positivt i hvert fald. Og selvom du siger, at Melodi Grand Prix har åbnet døre for dig, føler du også, at det har sat dig lidt i bås, eller hvad? Ja, altså man kan sige, som sagt, jeg synes, det er overvejende positivt, men hvis man kan komme med en sammenligning, det er ikke fordi, at det fuldstændig minder om X-Factor, men der er måske nogle ligheder, det der med X-Factor er det værre, synes jeg, fordi det er nærmest dagen efter, at de bare er helt glemte, og nærmest altså slet ikke får airplay, og det er måske også det med, at der kommer ny hver år, hvor det er jo ikke så tit, at Danmark vinder det internationale Grand Prix, altså det er sket 3 gange i historien, og jeg tror også bare, at fordi det er en musikkonkurrence for hele Europa, og som sagt Kina og USA og sådan noget, og altså det spreder sig sådan noget, Australien også, men nu det åbner nogle flere døre, tror jeg. Så, men selvfølgelig kan der være nogen, der måske ikke synes, at det er fint nok, eller hvis du forstår, hvad jeg mener. Du har skrevet over 70 sange til dig selv og andre kunstnere, og fortsat med at udforske nye territorier. Ja. Hvad er det, du udforsker? jamen, det er jo meget sådan forskelligt, det jeg har arbejdet på sådan de senere år til mig selv og til andre. Altså man kan sige, den sang, jeg skrev til Anja Nissen, som blev nr. 2 til Grand Prix i 2016, det var sådan en rigtig pop Grand Prix slasker. Og så skrev jeg den britiske vindersang til deres Grand Prix sidste år, som var mere sådan en ballade. Og i forhold til mit eget, bare sådan på det her album, nu sidder jeg lige og kigger på det nu, er det sådan ret blandet. Man kan sige, den første Sanctuary var jo sådan mere organisk, og minder måske lidt mere om det, jeg lavede, der var med i Grand Prix. Og så History, som vi også sådan snakkede om, det er sådan, der er måske sådan lidt 80'er Whitney Houston indover, og nogle af de andre, jamen der er der også sådan lidt mere moderne, elektronisk, meget blandet. Jeg synes, det er sjovt at prøve alle mulige forskellige stilarter af. Ja. Jeg ved godt, nogen synes, man mere skal holde sig til noget bestemt, men det synes jeg godt kan blive lidt kedeligt, så jeg kan godt lide at lave alt muligt. Den røde tråd, for eksempel igennem det her mini-album, du har lavet nu, det er så bare dig så, eller hvad? Altså min stemme, og jeg synes også godt, jeg synes, der er flere ligheder, fordi jeg har jo arbejdet med mange af de samme folk, kan man sige, der har produceret og mixet og sådan noget, så jeg synes lyden, og der er mange sådan instrumenter, der går igen i de forskellige sange, så jeg synes, der er en rød tråd, helt klart, selvom det også er forskelligt. Og hvad sang føler du så har betydet mest for dig? Jeg ved, det ligger lige til højreblinde at sige Grand Prix-sangen, men det kan faktisk være, det er en anden sang, du føler, der har betydet rigtig meget. Altså sådan en sang som Rainmaker, som jeg udgav året efter at vandt Grand Prix, har betydet rigtig meget for mig. Hvor man kan sige, selvfølgelig, det har teardrops også, men jeg føler ligesom, Rainmaker var sådan et skridt på vejen til noget andet og noget nyt, og folk var bare så, jeg fik så meget positiv feedback. Jeg kan huske efter, at jeg havde, det var selvfølgelig også en helt vild performance til det store Grand Prix med danserne og alt vandet, men det var virkelig sådan, i ugerne efter blev jeg sådan stoppet ude på gaden af folk, som bare var sådan, den der Rainmaker der, altså den ville bare have vundet, hvis du havde stillet op, og den er bedre end teardrops, og jeg var sådan, wow, altså, og det betød meget for mig, fordi at jeg ligesom selv havde skrevet Rainmaker, og det havde jeg desværre ikke med teardrops, og man kan sige, den gik jo også nr. 1 bagefter, så det er sådan, jeg var bare så glad for, at det ligesom, at jeg også fik lov til at sådan synge noget andet, og folk fik lov til at kende mig for noget andet. Så det er nummer, jeg er rigtig glad for. Og i forrige fredag udkom du med et mini-album plus ny single, begge hedder History. Ja. De første frø, de blev allerede sået i København tilbage i 16. Nogle af sangene begyndte jeg allerede at skrive på i 2015, men så ændrer man jo lidt undervejs, og du ved, så skulle der skrives et nyt vers og en ny bro og sådan lidt. Men i hvert fald
Sanctuary History og sådan noget, skrev jeg, begyndte jeg at skrive i efterår vinter 2016. Og det var faktisk gennem en britisk producer sangskriver, jeg mødte på en sangskrivercamp i København. Og vi faldt bare sådan i snak, vi var ikke sådan på hold sammen for at skrive, men vi fandt ud af, at vi kunne lide det samme musik, og begge elskede Kate Bush, og så var vi sådan, nej, vi skal da mødes og skrive. Og så måneden efter mødtes vi i London, og så tror jeg, Sanctuary var det første nummer, vi skrev, og så en måned efter det mødtes vi i Paris, og så skrev vi History, og så har vi skrevet en masse sammen siden. Og Babushka bliver den næste, eller hvad? Åh, det er en god en. Ja. Indspillingerne begyndte i sommeren 2017. Mm. Da du selv med hjælp fra dine fans finansierer albumet igennem noget, der hedder Plage Music. Hvad er det for noget? Jamen, jeg havde faktisk heller ikke hørt om det der først. Jeg havde hørt om Kickstarter, som jo er noget, de fleste kender, hvor altså, det er jo businessfolk og alle mulige, der kan samle penge ind til deres projekter. Men Plage Music, det er sådan udelukkende for musikere og sangskrivere. Og det er en engelsk opfindelse, og er ret stor der. Og så kendte jeg nogen, der også havde benyttet sig af det, og som havde fået finansieret et album her i Danmark. Og så tænkte jeg, det skal jeg da prøve. Men det var også sådan grænseoverskridende og lidt nervepirrende, fordi der er jo den her regel med, at du skal nå dit mål op til det mål, du nu har sat. Altså, du skal nå 100%, og hvis ikke du når det, så alle pengene, du har fået samlet ind, også selvom du lige vil være i mål, så ryger det tilbage til dine fans. Okay. Fordi at lad os nu sige, altså nu fik jeg samlet 90.000 ind faktisk ved hjælp af mine fans, og det er jo dyrt at lave sådan et album, så jeg var også nødt til at investere en masse selv oveni, og med video og artwork, og det koster alle sammen. Men hvis nu for eksempel, jeg kun havde fået samlet 40.000 ind, så er det, at Pet så siger, jamen, så har du ikke samlet nok ind til at kunne nå dit mål, og så skal pengene tilbage til dine fans, for så kan du ikke fuldføre det. Så man har sådan 2 måneder til at få samlet det der ind. Ja. Så det er virkelig skræmmende. Det er faktisk over, så ja. Og så har du så godt gjort det modsat, som mange andre gør. Ja. Fordi du har gjort det her for ligesom at styre din musik selv. Ja. Og så er du gået til et pladeselskab bagefter. Efter, ja. Ja. For der var mange, der var sådan, nå, men er det fordi, du ikke kunne få et pladeselskab på, eller hvad sker der? Sådan noget. Men jeg havde faktisk ikke forsøgt inden. Jeg havde snakket med et engelsk pladeselskab, det var om noget helt andet, om at lave et coveralbum. Så det var ikke det her projekt, men jeg indspillede egentlig bare, kan man sige, al musikken, og da det så klart, så fordi jeg er halv svensk, så udnyttede jeg lidt det, så tog jeg til Stockholm og snakkede med nogle pladeselskaber deroppe. Ja. Og der var der faktisk en par stykker, der var interesseret, og så gik jeg med dem, der hedder Cosmos Music i Stockholm. Ja. Som sådan bliver sådan teknisk, men det er sådan en licensaftale, så vi udgiver det sammen, eller de arbejder det for mig at promovere det, men det er stadig mig, der ejer masteren, så de har ligesom rettighederne i 7 år, eller sådan, ja. Men det er mig, der ejer dem. Ja. Ja. History. Hvorfor den tekst sang med netop den titel og det tema? Ja, jeg havde jo sådan længe gerne ville skrive en sang med ordet history, eller titlen history. Og ja, jeg var jo der i Paris og skrev med ham Matthew, og vi havde sådan egentlig arbejdet på 4 andre sange den uge. Og så lige pludselig History, det var egentlig sådan 3 timer, inden jeg skulle ud til lufthavnen, så kom det bare op, og så fik vi skrevet den på sådan et par timer. Faktisk meget som sangen er nu, det gik sådan lynhurtigt. Vi så snakkede om sådan forskellige idéer og sådan noget, men det her med, jeg altså godt kunne lide de linjer, som vinderne skriver historien, og er der nogen, der husker og sådan noget, altså. Ja. Når vi sådan er borte og sådan noget, så der er også sådan lidt mere alvorlige emner i. Men så blev det også net til en kærlighedshistorie med nogen, der ligesom skriver deres historie sammen. Ja. Så det var sådan baggrunden for det. Så det kan være, det bliver sådan en rundesang næste gang med dine fans. Arkæologi, hvordan kommer det ind i det her? Ja, det er måske lidt sjovt. Men altså, jeg har altid sådan tænkt, nu har jeg altid vidst, at jeg ville synge og lave musik, men jeg har tit tænkt, hvis nu jeg ikke skulle det, hvad skulle jeg så lave? Og jeg kunne rigtig godt lide at have historie i skolen, og sådan, kan godt lide sådan Indiana Jones, og sådan, så det var så spændende, og sådan, med sådan grav efter skatte og skeletter og sådan noget. Så det har altid tænkt, jamen, det var nok det, jeg skulle være, hvis ikke jeg havde lavet musik. Med emner som, er der nogen, der vil huske os, når vi er borte, og det er vinderne, der skriver historien, som du snakkede om lige før. Det er jo, du selv skriver teksterne et eller andet sted, det er jo store ting, der fylder. Ja, det er det. Altså i hvert fald altså, i den her sang, altså, det er sådan, det er jo meget blandet, fordi Sanctuary for eksempel har sådan en lidt mere let stemning. Og det synes jeg egentlig også, altså History har jo i melodien, men nogle gange kan jeg godt lide den her blanding med, fordi når man hører History, så er det jo sådan en glad melodi og opløftende, men når man så lytter til teksten, er der også sådan mere, ja, nu lidt mere seriøse emner. Jeg kan faktisk godt lide den her kombi med, at man hører bare en melodi, og tænker, det er en glad sang, men så når man lytter efter, så er der sådan en lidt dybere eller mere alvorlig budskab. Hvordan vil du beskrive det her selv? Er det sådan en rytmisk pop, soul, R&B? Hvordan beskriver du den selv? Ja, altså, hvad kan man sige? Før var jeg jo nok mere sådan pop med sådan, jeg ved ikke, folk. Altså, jeg spillede meget akustisk også med mit band, hvor at
nu når jeg skal ud og spille med min bane, nu vil det nok blive mere elektroniske elementer og elgitar og tracks. Jamen det er fordi, du snakker selv om det her med, at du meget gerne udforsker de her forskellige stilarter, ja. Så der må jo være nogle ting, som ligesom går igen i det, du har trukket med ind i det. Ja, altså det er jo stadig helt klart popmusik. Ja. Men jeg synes jo, at for eksempel Hestyr også har sådan noget mere kant alligevel, end det, jeg lavede før. Ja. Hvis man kan sige det på den måde. Det var måske lidt mere straight up pop med nogle store trommer og lidt fløjte og sådan noget. Og jeg synes, det her sådan med synthesizers, og der, måske kan man ikke høre det, men der er faktisk også en del elgitar på albumet, som jeg jo rigtig godt kan lide. Den måde, for eksempel History er skrevet på, nu bliver det også lidt teknisk, men den går sådan i tre, altså sådan taktarten, men jeg har skrevet nogle melodierne i fire, så det er derfor, når man sådan hører verset, så lyder det sådan lidt skævt. Jeg ved ikke, om du har lagt mærke til det, men det lyder på sådan en sjov måde. Så jeg sådan har forsøgt i stedet, hvor jeg kunne, og sådan, ja, og gøre det sådan lidt mere kantet. Ja. Men selvfølgelig ikke sådan, så kantet, så man ikke kan lyde og lytte til det, men du ved, sådan en meget god blanding. Og det synes jeg har været rigtig sjovt at prøve. Så det er stadig pop, men jeg ved ikke, om man kan kalde det, altså singer-songwriter og pop. Der er jo stadig nogle world-elementer, det synes jeg også, History har. Ja. Som du også sagde, der nærmest var sådan lidt afrikansk, eller du ved. Ja. Og det har jeg tit fået at vide, jeg kan også huske med Rainmaker, folk var sådan, gud, det lyder både lidt afrikansk, men det kan også lyde sådan lidt indiansk, eller du ved, teardrops, er det irsk, eller er det japansk, eller, men det er fordi alle de her world-elementer verden over lyder meget ens. Ja. Så jeg synes egentlig, det er jo stadig pop. Ja, men det er stadigvæk i en tidlig alder, du har hele paletten, kan man sige, hvor du både kan skrive tekster og lave musikken og det hele. Selvfølgelig arbejder jeg også med nogle rigtig dygtige mennesker. Jeg er jo ikke sådan fuldstændig mutters alene, men jeg kan klart komme meget mere på banen, for man kan sige, at dengang, da jeg altså startede med Grand Prix, jeg havde aldrig været i sessions før med andre sangskrivere. Jeg var helt overvældet og sad med alle de her meget dygtige, erfarne sangskrivere. Og der var jeg sådan lidt mere bange for at komme på banen, og selvfølgelig kom jeg med lidt melodi og lidt tekst og med lidt input, men slet ikke sådan som i dag. Altså, nej. Hvor jeg sådan kan komme med en hel versmelodi eller et helt omkvæde. Og du tager styringen lidt selv nu. Ja, ja. Og det er også sådan, derfor, jeg også har vil også tage lidt det her break og sådan tage mig tid, fordi det er også, hvad for en artist igen man vil være, men jeg vil gerne tage styring selv, og jeg synes måske, netop der var de her 19-20 år vandt Grand Prix, at jeg synes ikke, jeg var god nok til, altså jeg vil gerne blive bedre til at skrive sange og også lære at spille guitar og alle de her ting, og, sådan, og selv kunne, så jeg ikke var afhængig af andre. Så det har været godt, synes jeg. Og det har været hyggeligt at have forbi. Jeg vil sige held og lykke med dit album. Tusind tak. Din avis. Læs din avis. Din avis for Randers og Omegn.